Ja. Hej. Hej du. Hej. Carsten. Ole. Hej. Claus. Carsten. Lige som Carsten. Nej. Carsten. Hvad siger du lige igen? Carsten? Carsten. Ja. Danske navn, men han er tysker. Ja, Carsten med K. Jeg gik lige tænkt på, om det kunne være en fordel at tage en væg ud, for at dele rummet op en lille smule. Ja. Fordi der sker et eller andet, altså vi kan prøve det af, ikke? Ja, du har erfaring. Jeg slet ikke godkende det der. Nej. De sætter billederne rundt, det kan man ikke regne med mig, at jeg har forstand til det. Ja, det er fint, men det er også fordi, du har jo også nogle forskellige temaer. Det er fordi, der er mange oplevelser i dine billeder. Ja. Så derfor tænker jeg, kan det være en fordel at lave det lige i et rum, så man går rundt God en idé. væg. Absolut god idé. Altså der er jo selvfølgelig også noget fantastisk ved at bare kunne stå og se dem, ikke? Men, Ja, men det du ret absolut, fordi det er sådan små store, og det kræver direkt opmærksomhed. Ja. Det er sådan samtaler med billeder. Den skal ikke forstyrres så meget med flere indtryk. Det bliver for meget. spørger en, der hedder Jørgen Kofod, som jeg har arbejdet sammen med før, om at sætte op. Han er meget god til også at være djævelens advokat, ikke? Absolut for flere hjælper. Og han... Ja. Super. Fordi det er det vigtigste, at sætte det op. Jamen du er selv inde på det, at der er rigtig meget sådan at se på, og der er kraftige udtryk. Absolut, de er meget kraftige. De passer ikke, når de står sådan. Det bliver for meget. Det bliver for meget. Ja, det skal vi nok. Ja. Og det er for meget sult, så jeg vil have en lidt væk. Oj, det er så godt, Sigurd. Wow. Vi skal... Virkelig flot. Nu er vi i midten af lokalet. Absolut. Fordi det der, de vægge her, det bliver alligevel, der er vinduerne til at skabe rum imellem. Ellers er det for meget mennesker. Ja. Det er sjovt. Jeg kan godt lide, at det står mig lidt i tapper. Jeg også kan lidt varme. Hvis du ikke have det for meget lys, så skal det jo næsten være her, ikke? Ja, det er den anden også. Ja. Nu har vi foreløbig bare de to der, de skal den mindste af teknisk over den anden. Det har du været på, ikke? Ja, det er altid godt. Ja. Og så er det ikke. Det er ikke sikkert. Jo, det tror jeg godt. Ja, det er bedre. Eventyr. Ja. Det er lidt eventyrligt. Ja, det kan jeg forstå. Fantasi. Ham der. Ja, han er ikke så gammel. Er det dig? Nej. Det er bare fra min fantasi. Ja, selvfølgelig. Det drømmer jeg om sådan. Du drømmer om sådan? What? Nå, Når jeg sover, gennem drømmer. Ja, jeg forstår. Så tænker jeg... Jeg drømte om ham, ikke? Ja, it's okay. Ja, hvis du laver fake, Ja, det er virkelig stor kunst at sætte udstillingen op. Det er helt så godt. Mindre billeder, mindre arbejde. Så meget.
hvad har I? YouTube-kanal. Nå, YouTube-kanal, ja. Ja. Der er meget valg af maleri. Hvad er det? Ja. It's, Det er meget våd, ja, men Ulle ved godt, at den er meget våd. Man skal passe på den. Er det vådt? Nå. Jeg sagt, hvis du har brug for det hjem, så gør det en anden gang. Der er ikke. Jeg har også kun kagen. Skru lidt til, det er godt. Efter nummer, jeg skulle gå og skrive. Jeg tror, det er lavet lidt sjov at lave her. Har du hørt, der kommer ud over den der klippeblok, hvor der står Gud i museet på. Der bliver sat banner op med det billede, du har sat ind med. Det der med hendes det kommer op på sådan et 2 meter et eller andet. Er det rigtigt? Sådan en dobbeltband. Wow. Der kommer til at sidde hen over stenen der. Wow. Så det bliver lidt spændende. Interessant. Det vidste jeg ikke. Jeg skulle skrive hende en invitation til lærer og hendes mor. Når armene går lidt. Det er sjovt, der er så meget jobbling. Virkelig. Ej, den der bøller, det er ikke så god. Præsentationen er ikke den bedste. Den faktisk, jeg skal have den anden. Den skal have, den er en god, men den der kan godt have sådan en lang pin. Altså sættes på den måde. Se, det er et helt andet look. Kan du ikke finde en trappe? Nå, ja, det er rigtigt. Det er så genialt. Juhu! Ja, det var så måske mindre pinnerne. Wow, genialt. Det er så... vänta. Ska vi bara hålla på det kort här? Jag ska stå. Du bestämmer. Ja, det skal være... Gudsjæk, kan du give mig lænderpinde? Den er for kort. Vi skal tage ud, måske skal jeg sætte den der højere op. Okay, jeg prøver at stige. Det ser skide godt ud. Det skal være rigtig kimono, skal være på den måde. Det må ikke have noget perspektiv. Men den har jeg glemt. Sådan. Okay. Og sådan. Ja, super. Sådan. Yes. Så. Wow, nu der. Man kan nyde den, men virkelig, man kan se det maleri. Så jeg kunne bare have nogle lufte her. Så. Det ser skide godt ud. Tak. Jeg skal også komme og sige dine skulpturer der. Okay. Skal jo ikke have så meget omkring sig. Ja, det der er bare helt for sig en video. Gud, hvordan jeg handler med kimono. Jeg synes, det er rigtig opstilling.
Så den fortsætter, de linjer, de fortsætter der på en silke, som er broderet i hånd. Det er vanvittigt. Ej, det var så meget. Det var fint. Eller det er den bedste. Vi må lige se. Der er lige lidt... Det er sjovt. Det kan være, at jeg skulle komme til dig til masterclass. Til, eller hvad hedder det der? Workshop. Til workshop, ja. Ja, Du er så velkommen. Det er meget sjovt at lære sig nogle ting. Specielt den der, det er spændende. Og jeg siger noget relativt kort, så når du selv, så kan du selv præsentere, hvad det er, for du vil udtrykke med det. Og det bord derinde, der står nogle franske kartofler og sådan noget, der, ikke, som folk kan tage. Franske kartofler, hvad er det? Det er chips. Ah! Ikke de der chips, der er. Jeg var forestillet mig rigtig kartofler fra Frankrig, så den ikke brun og stor. Det hedder, de blev jo lanceret i sin tid i Danmark som franske kartofler. Franske kartofler. Jeg har aldrig hørt det sjovt. Ja. Det er vel sådan stort set det. Okay. Nej, det er godt med mikrofonen, ellers har jeg også min. Det er godt, at have mikrofonen. Jeg blev ringet op af radioen, og de vil snakke med mig. Der er jo rigtig mange ting, der åbner i morgen. Grønbæk har noget, og der er nogle andre steder også. Der er flere steder, der har fanisering på samme tid. Men hvis de plejer at komme ligesom sidste år, så det er okay, så kommer de. Ja. Ja, altså, der var jo rimelig mange til Cecilie sidste år. Det var meget. Jeg husker, det var meget fint. Vi er ude af, om I vil lægge det over på USB, eller hvad gør I? Carsten tænker at tage USB og sætter i TV. Det kan også være kode, men jeg plejer altid at gøre sådan. Det bliver ikke fundet nogen enighed. Men kan den ikke finde den der Chromecast? Det er den, den skal finde. Så. Og jeg bare elsker, at alle billederne har pakke. Jeg synes, det er bare dejligt. Så det er så nemt, at du ikke udlægger billeder. De er altid ligesom gemt. Og holder billeder rent. Jeg kan sige, jeg godt lide. Ja, altså andre skal slå for sig.
Okay, hvad tænker du siger, at Morten ikke svarer, og vi venter der på svar. Men den venter på svar på den der